Hvis man skal lave fotometri af en stjerne, eller en supernova, eller et andet objekt, det vil sige en tidsserieanalyse af stjernens variation i lysudsendelse, så fungerer det ved, at man tager et antal billeder af sin stjerne, eller det andet objekt, man vil kigge på, går ind og analyserer billederne, kigger på, hvor kraftigt stjernerne lyser. Det gør man i praksis ved at gå ind og markere stjernen, og kigge på, hvor kraftigt de pixels, som stjernen ligger på, er blevet sværtet, vil man sige, hvis det var gammeldags fotografi, men altså er blevet aktiveret af det digitale foto. Og så kan man gå ind bagefter og kigge på, hvordan det varierer, som tiden går. Det kan man gøre i forskellige computerprogrammer. Et glimrende computerprogram til det er det program, der hedder SalsaJ, hvor man kan gå ind og lave sådan en analyse. Det foregår relativt manuelt. Man skal ind på hver enkelt billede og markere de stjerner, man vil kigge på. Typisk vil man jo ud over den stjerne, man vil kigge på variationen i, og også have nogle sammenlignings- og kontrolstjerner, så man kan få styr på variationen, selv hvis der for eksempel kommer en lille smule skyer ind foran stjernen eller noget lignende. Så det er jo det hele pointen ved differentiel fotometri går ud på, det er, at man sammenligner med en anden stjerne, som ligger relativt tæt på. Og det kan man gøre i SalsaJ og hive de enkelte billeders informationer ind i et regneark, analysere på tallene og ende med at lave en graf fra regnearket. Det er relativt simpelt og nemt at gøre, hvis man har en 15-20 billeder. Men sidder man i en situation, hvor man har en noget længere tidsserie, det kan være, at man sidder med flere hundredvis eller tusindvis af billeder, som man vil analysere. Det bliver lidt trivielt at gå ind og analysere dem manuelt en for en. Derfor kan man overveje, findes der ikke et computerprogram, som kan gøre det lidt mere automatisk end SalsaJ. Og det gør der heldigvis, eller det er der i hvert fald kommet i de senere år. Der er kommet et antal programmer frem, open source programmer, som kan gøre det for os. Der har fandtes programmer før, men de har kostet relativt mange penge. Men de her open source programmer kan altså gøre det for os, uden vi behøver at have penge op i lommen. Og de er faktisk ganske glimrende. Det program, vi vil se på i dag, det er det program, der hedder Siril. Og Siril har vi installeret i den pt. Nyeste version 1.2.1. Hvis man vil vide lidt mere om versionsnummeret af Siril, så kan man gå op i burgermenuen og vælge About Siril, hvor man kan se, at det er et nyeste opdatering fra 2024, og versionsnummeret altså hedder 1.2.1. Siril kan lave mange ting. Udover fotometri, vi vil kun kigge på fotometridelen i dag. Men Siril er ikke designet til at lave grafer som sådan, og derfor vil den, når den skal tegne rigtige grafer, bruge et eksternt program. Den bruger nemlig programmet GnuPlot, som vi lige skal have installeret først. Hvis du ikke har installeret GnuPlot på din computer, så kan du passende gøre det nu. Gå ind og google GnuPlot, eller gå ind og taste gnuplot.info, så kommer du ind og kan downloade GnuPlot. Det er også et open source og gratis program. Du har måske allerede GnuPlot installeret, da WordMat for eksempel også bruger GnuPlot til at tegne sine grafer. Men når du har installeret GnuPlot, så skal du lige huske at få fortalt Siril, hvor din GnuPlot ligger installeret hen, og det går man igen op og gør i burgermenuen, og går ned i Preferences, og ned i den nederste Miscellaneous her, og vælger hernede at pege hen på den position, hvor man har installeret GnuPlot. Man klikker på den her nu. Jeg har allerede indstillet min Siril, men man går ind og klikker på den her knap, og får en menu frem, så man kan vælge sig frem til, hvor
hvor man har GNU installeret, den skal ende med at pege på det binære directory bin, fordi det er der, den eksekverbare fil ligger inde. Så sørg for, at den ender inde i bin, og så når man har fundet den, tryk på anvend. Så er vi klar til at få hentet nogle billeder. Og i modsætning til, hvad man sådan lige skulle tro, så gør vi det altså ikke heroppe i Open. Det er rigtig fint, hvis man skal se et enkelt billede eller to. Men det vi gerne vil have, det er jo en lang serie af billeder, som vi vil analysere. Og der skal vi i stedet for over at bruge den her højre menu, hvor man kan hente billedserier ind. Det kan være, at højre menuen ikke er synlig for dig, at det ser så nogenlunde sådan her ud. Jamen, så skal du lige have klikket på pilen her og få den aktiveret igen. Når vi skal hente billederne ind, så går vi ind i den eller det faneblad her, der hedder Conversion, og går ind og trykker på plusset, og så går man ind og peger på den mappe, hvor man har installeret, eller ikke installeret, men hentet sine billeder ned. Der markerer man dem bare alle sammen med Ctrl A, og man kan også vælge dem med musen, og så trykker man på Add, og så dukker de op her. Nu skal vi gerne have dem proppet ind alle sammen i en sekvens, og det gør vi for eksempel her ved at give sekvens et navn. Det kunne for eksempel være RZ-CAS, som vi jo kigger på. Og så kan man trykke på Convert, og så bliver vi sendt hen i konsolmenuen, og det er fordi Cyril nede under motorhjelmen har en masse konsolkommandoer, som kører. Det skal man ikke bekymre sig forfærdeligt meget om, medmindre der dukker nogle fejl op, så kan konsolkommandoerne faktisk godt give os lidt hint om, hvad der er galt. Det vil vi se på et senere tidspunkt. Men nu er vi altså færdige, kan vi se. Det har den så været lige knap 6 sekunder om at gøre, så trykker vi tilbage til Conversion, hvor vi kan se, at nu er alt lavet, som det skal være. Nu har vi fået den her sekvens ind. Vi vil ikke gøre mere i den her i sekvens fanebladet, men dog lige sige, at det her er ekstremt praktisk at have billederne hævet ind som sekvens, fordi sådan nogle råformats astronomiske fitsbilleder kan godt være ret store. De billeder vi kiggede på her, de havde en størrelse hver især på 32 megabyte. Det lyder måske ikke så meget, men hvis man sidder og har 1000 billeder af 32 megabyte, så er det lige pludselig meget. Og hvis man prøver at hive alle de her mange billeder ind på én gang, så kan man være helt sikker på, at ens computer går fuldstændig i knæ, og programmet crasher osv. Men Cyril kan håndtere alle de her sekvenser på en smart måde, uden at hente dem ind alle sammen. Så man har altså ikke den samme belastning af computerens hukommelse, hvis man bruger den her sekvensmetode. Det næste faneblad, det hedder kalibrering. Det er en måde, hvorpå man kan få trukket noget af støjen ud af billederne. Det vil vi ikke kigge på i den her film, det vil vi vende tilbage til en senere film, hvordan man gør. Det kræver, at man får taget nogle specielle bias og dark frames, som vi ikke lige kigger på nu. Vi skal ind og vælge den, der hedder registrering, eller registration. Og hvad gør den? Jamen, for at vi kan forklare det, så skal vi jo lige over og kigge på billedet. Vi kan se, at vi har fået en stjerne ind her. Der er kun en enkelt stjerne. Det ser faktisk relativt kedeligt ud. Men det er fordi, som udgangspunkt, så vises sådan nogle astronomiske billeder med et kontrastniveau, som giver sådan en lineær strækning af kontrasten. Og det vil sige, at det er kun de allermest lysstærke objekter, man kunne se. Så hvis vi gerne vil se, hvad der egentlig er på billedet, så skal vi herned og vælge en anden strækning af kontrastforhold, og vi vælger bare den, der hedder Auto Stretch. Og vi ser, nu dukker der masser af stjerner op, og alt ser godt ud. Det er klart, at hvis man skal lave pæne billeder, så det her med at vælge den rigtige strækning af kontrastforholdene, det er noget, som man kan bruge bogstaveligt talt timer på at få lavet korrekt, men vi er bare interesseret i at kunne finde stjernerne. Vi skal jo ikke lave pæne billeder, vi skal lave fotometrisk analyse af stjernerne, og ikke lave pæne billeder. Og det vi så bare skal gøre nu, det er, at vi skal gå ind og trykke på Go Register, og så får vi registreret billederne.
Og det computerprogrammet gør for os, når den registrerer dem, det er, at den får placeret alle billederne oven i hinanden, sådan at stjernerne er de rigtigste eller de samme steder. Det er sådan, i løbet af en aften, så kan der godt være en vis drift i pegningen af teleskopet, og teleskopet kan også i løbet af sådan en observationsaften lave et medianflip, så den bytter om på op og ned og højre og venstre og nord og syd og så videre. Men det kan programmet sørge for at få taget hensyn til, så den ligesom får alle til at pege oven i hinanden. Lad os lige gå tilbage her, fordi jeg tror jeg fik sat den for hurtigt i gang. Der findes nemlig flere metoder, man kan registrere på, og den vi skal vælge, det er den, der hedder 2-pass Global Star Alignment. Den var også sat som standard her, men det er den ikke nødvendigvis i din version, så den skal du lige vælge. Og vi kan se, at nu har den fået flyttet det, som vi tror er RZ Cassiopeia, lidt væk fra centrum, og det er så fordi, at det er et antal billeder, hvor der har været en lille smule drift i. Det gør ikke så meget, at de er placeret her, men vi skal helst ikke have dem alt for langt op. Det ser fornuftigt ud, det her. Inden vi går i gang med at tegne selve kurven, så vil vi egentlig gerne vide, om det her faktisk er RZ Cassiopeia, om vi ikke er blevet snydt af, at teleskopet er blevet peget det forkerte sted hen. Så derfor vil vi egentlig gerne lave en identifikation af, hvor vi peger hen, eller hvor billedet peger hen. Og det kan vi gøre ved hjælp af det, man kalder for PlateSolve, som er en metode, som går ind og kigger på de her mønstre, som stjernerne danner med hinanden, og sammenligner med nogle mønstre, som man har lagt ind fra stjernekataloger. Det er faktisk ekstremt smart, og vi vil ikke gå i nærmere detalje med det, men det kan vi altså faktisk få lavet. Og det gør vi ved at gå ind i burger-menuen, og gå ind i Image Information, og vælge Image PlateSolver. Så dukker den op, og for at vi kan bruge vores PlateSolver, så er vi nødt til lige at fortælle, hvad er det egentlig, vi gerne ville kigge på, så den har en idé om, hvor den skal starte med at lede. Og det kan vi gå ind her i søgemenuen, bare sige, jamen den vi kigger på, det er faktisk RZ CAS. Sådan der, og så trykker vi på Find, og så kan vi se, så dukker RZ CAS op. Den er fundet i Simbad-kataloget, eller Simbad-oversigten, og nu er vi så faktisk klar til at lave en PlateSolve, det vil sige få fundet ud af, hvor vi egentlig peger hen, om vi faktisk peger på RZ Cassiopeia, som vi tror. Så vi trykker bare på OK, og så dukker konsol-menuen op, og den går i gang med at søge, og vi kan se, den står og tænker. Skal vi lige trykke på OK en gang til. Og se om den. Jo, den har allerede fundet det. Det er bare fordi den skriver så mange oplysninger. Vi trykker på luk. Den er fundet. Vi kan se, om vi peger det rigtige sted hen, hvis vi går herned og lige klikker på den her gule knap. Vi kan se, at vi får den her markeret som RZ CAS, så vi peger altså til synligheden det rigtige sted hen. Vi kan også klikke på det her, den her klode med linjer på, og så får vi simpelthen indtegnet rektentions- og deklinationslinjer, og vi får markeret, at vi har nord nedad, og vi har øst opad. Og hvis man lige kigger ordentligt efter hernede, lige om lidt, så kan man se, at når jeg flytter musen rundt, så udover at den viser koordinaterne på billedet, så har den faktisk også lige nu fået koordinater til positionen i rektesektion og deklinationsvinkel. Nu må vi stoppe, fordi tiden er udløbet.